25. november 2014. Djurslands østkyst, stenalder fund. Der er kysterosion her og muldlaget fra landmandens stubmark bliver flere gange om året skyllet ud i havet. Og der kan man på en vintergåtur være heldig at finde forsteninger, der er skyllet ud af muldlaget, pløjelaget her, som indeholder masser af flint, herunder redskaber fra stenalderkulturerne. Her er der sådan en sag her, som kunne være en af de indledende øvelser til at lave et værktøj. Måske en tidlig stenøkse. Slagvåben måske. Ja, man kan også finde pænere ting. Men det er med at kigge i den brune jord her, som udgør det pløjelag her, der er der, hvor stenalderfolkene har kunne efterlade deres redskaber. Havet skyller sig jævnligt ned, og så er det med at kigge ned i det, der er skyllet rent af havet, for at se, om der er noget, der ligner bearbejdet flint. Grunden til, at det primært er en uden for sæsonen vintersyssel, er, at så er der ikke så mange mennesker på færde, der er ude i samme ærne som en selv. Vi befinder os 6-7 km syd for Grenaa. Og jeg har lagt en video med en køreanvisning ned til det her sted. Der er en lille p-plads, som lystfiskerne benytter. Og det er et udmærket udgangspunkt for en gåtur, både op og ned af syd og nord af kysten, op og ned af kysten. Man kan få noget luft, få kigget på havet, og man kan lede efter flinteflækker og andre efterladenskaber fra kulturer, der har levet i det her område for 2, 3, 4, 5 tusind år siden, inden istiden, der sluttede for en 10-12 tusind år siden i det her område. Men der er aktiv kysterosion, og det betyder så også, at der hele tiden bliver blotlagt nye partier af det, der tidligere var skovbund og marker. Vandstanden er steget ca. 30 cm siden år 1900, for 110 år siden, og forventningen er, at den vil stige lige så meget eller mere de næste årtier. Så på jagt efter stenalder ting på Djurslands østkyst. Hvis man ikke lige kan finde nogle fine stenalder redskaber, så er der i hvert fald en masse af sten med huller i, som også kan være sjovt at finde. Ligesom der er vættelys og forstenet søpindsvin på de her kanter. Djurslands østkyst ned for Katholm Slot mellem Havknude og Glatved Strand.